dog, men mine damer her, Magne har øvet sig på trommer i efterårsferien, og nu skal han prøve, og publikum er derude. Yeah, det var jeg, yeah. Alright. Og hurtigere. Der var den der. Kunne du høre det? Dunk, gat, dunk, dunk, gat. Flot, vel? Vil du have mere pizza, Elia? Elia! Vil du have mere pizza, Elia? Ah, ja, ja.